Det her, det er en stålorm, og den er ugiftig, og den er ufarlig, så er den fredet i Danmark. Det er en øgle, lidt ligesom en firben, bare uden ben, og så spiser den insekter. Hvor er den fin, hva'? Ej, se, så begynder den at røre sig. Den bruger sin tunge til at lugte sig frem. Stålormen, den kan blive op til 45 cm. Og egentlig burde den nok hedde kovorm i stedet for stålorm. Den er ikke så stålfarvet. Så kan den også tabe halen, eller smide halen, når den bliver, hvis den bliver fanget. Så vokser den ud igen, ligesom på firebenet. En lille fantastisk dyr, vi har her. Her i Danmark har vi også andre rigtig interessante krybdyr end stålormen. Her er en, der man ikke skal tage op. Det er hugormen.